só das tu, logo à sexta. E é só a vemos e das boas aí. E é só de sensa no beskyldige væst på en mand, der snart skulle slås ihjel. Jeg så valpene lege sammen, som lykkelige børn på en eng en varm sommerdag. Det er bare sådan, at de var ikke hunde, de var grise. Og det var i det øjeblik, hvor jeg sagde stop. Stop den unødvendige vold, stop den unødvendige udnyttelse, og stop den unødvendige mishandling af dyrene, af planeten og af os selv. Jeg kan fortælle om mange oplevelser, jeg har haft, der har fået mig til at blive veganer. Jeg kan fortælle jer om Calvin Mathilde, gode kogebøger og utallige Facebook-diskussioner. Der vil jeg denne tale blive kort og fint, og så vil jeg tale om noget, der hedder aktivisme. God aktivisme er mange ting. Jeg begyndte først at se mig selv som vegansk aktivist, da jeg var med i Anonymous for the Voices, uden at tænke på alle de andre ting, jeg har gjort for dyrene. For lige meget, om I står på gaden lige nu, mens I holder et banner og lytter til denne tale, eller om I lige har bagt veganske brownies til påskefrokost for Karnis-familien, og de alle sammen beder om ofte, så har I gjort noget for at gøre verden til et bedre sted. Taget for dyrene, den er også blevet taget for dem, der kæmper for dyrene. Og det viser os bare, at friheden, den kommer ikke af sig selv. Vi skal gøre noget for den. Og det er blandt andet derfor, at vi står her i dag. For vi skal vise, hvor mange forskellige individer vi er, og at vi alle er villige til at kæmpe for dyrene, lige meget hvad der skal til. Lige meget om det regner eller sner, eller om en eller anden borgmester i Belgien prøver at stoppe os. Og ja, det er svært at stå op, hvor alle andre ligger ned. Og det er svært at gå i en stærk modvind, blæst og kulde. Men husk på, det går vi sammen, som vi gør lige nu, så skal vi nok klare den. Selvom friheden er god at have, så er den også et ansvar. Vi er utroligt heldige, at vi kan få lov til at stå her i dag og gå gennem Københavns gader med provokerende skilte. Vi er helt vildt heldige, når vi kan få lov til at skrive debatindlæg og opslag på Facebook, og sågar komme i TV eller radio. Når vi har muligheden for at kæmpe for dem, der ikke selv kan, så har vi også ansvaret for at gøre det. Vi kan lige så godt prøve, og så få det bedste ud af det. Yeah!